alle sammen. Det er blevet anden søndag i advent og tid til adventspakke nummer 2 fra Gavlhusets Design. Og ligesom første søndag i advent, så håber jeg og glæder jeg mig til at se, hvordan I tager imod pakken her. Det er jo vores små babyer, vi nu viser frem. Jeg åbner den lige ud af cellofanposen her. Og denne her gang er det med et god bedring tema. Det er faktisk noget, der har været efterspurgt for rigtig mange af jer. Så here you go. Vi starter lige med mønsterkartonet. Vi har denne her, der hedder piller. Men vi har forsøgt at gøre den sådan lidt mere humoristisk ved at tilføje nogle lækre farver på den. Så det ikke bare er sådan hvid medicin. Og så bagsiden, som jeg elsker, er det her sådan akvarel tekstur. Ja, det er bare lækkert. Så har vi denne her, der hedder medicin. Og lidt det samme, det her med at gøre det sådan lidt farverigt, så det hele ikke bliver så sterilt at se på. Og bagsiden har de her lækre blå toner op i sådan en lille smule grå peach heroppe, men ellers lidt samme effekt som på den første. Og så nummer 3, denne her, der hedder bakterier. Og bagsiden på den er altså nogle lækre farverige striber. Så ideen med kartonet er, at man kan gøre det sådan lidt mere knap så dystert, som sådan nogle gode bedringkort godt kan blive. Og så kan man jo altid med det her gøre det mere eller mindre nedtonet, hvis man hellere vil det. Stencilen, den ser sådan her ud, og er sådan små piller. Jeg tænker også, den vil være mega god som sådan et... hvis man laver bryllup, så er der mange, der laver sådan nogle poser til dagen efter til ens gæster. Sådan noget med små panodiler og en flaske vand og en Kleenex og sådan noget dagen derpå ondt i håret pakker. Der tænker jeg, det kunne være genialt lige at tilføje lidt med sådan en stencil for eksempel gennem her. Så er der stempelsættet, god bedring, tænker på dig og prosit. Og så et par bakterier. Og så dejsættet, som jo selvfølgelig er det største omdrejningspunkt. Og her har vi en æske Kleenex, en varmepude, lidt piller, medicinglas, termometer, plaster osv. osv. Og det hele er igen tænkt at passe sammen i sådan en lag på lag, så jeg kan se låget til medicinglasset og label til den her lille næsespray og dutten til næsespray og pillerne, der passer herover i denne her etiket, der passer på flasken her og så videre. Et plaster mere, så der er 2 forskellige slags. Så der er sådan lidt forskelligt inden for det her god bedring tema. Så ja, det var alt for pakke nummer 2, som jo altså indeholder de her specialdesignede dele. Så jeg håber, I kunne lide. Tusind tak, fordi I så med. Det betyder rigtig meget. Husk som altid, du meget gerne må både like, dele, kommentere, abonnere, og så ses vi en anden god gang. Kan I have det godt? Hej hej!